godt i Helsingør. Jeg synes, det er sjovt i svømmehallen, fordi der er en vandrutsjebane, og så kan man sprøjte på hinanden. Jeg synes, det er sjovt at spille fodbold i Helsingør. Jeg kan godt lide skolen og de ting, man laver. Især når vi har dansk og UUV. Altså, jeg kan godt lide Legelandet, fordi at der sådan er en masse dyr, man kan lege på. Og det er bare så sjovt der. Jeg kan godt lide alt ved byen. Vi vil også fortælle, hvad vi gør Helsingør endnu bedre. Jeg vil gerne have, at der skulle være en skøjtehal. Fordi skøjtehal er sjov, og man kan øve sig. Jeg kan godt lide dronningen, fordi at hun gør mange ting, som er rigtig godt for Danmark. Jeg vil godt have, at dronningen hun boede på Kronborg Slot. Det her er tegningen af mit piratskib. Grunden til, at jeg gerne vil have, at der er et piratskib i byen, det er fordi, det kunne jo være sjovt for børn. Så det kunne være meget sjovt, hvis man kunne gå rundt inde i sådan et skib og lege. Og så når man kommer til krydsen, så graver man en skat op med guldpenge og ægte chokolade. Jeg kunne godt tænke mig, at der var en zoologisk have i Helsingør. Vi kunne godt tænke os, at der var vandland i Helsingør. Jeg vil gerne have, at der er en crossbane i Helsingør. På grund af, at sådan crossbaner er så gode. Jeg er glad for min forsang, og det